flyttes eller hentes eller fragtes eller bringes. Læs mere på freetrailer.dk. Tidligere Helsingør-profil, er det et FCH hjerte, der gør, du er her i dag? Ja, det er det. Jeg er sgu stolt af drengene, og jeg har lyst til lige at komme op og se hvordan de blev fejret, og lige få hils på dem. Hvordan var det at se til i går? Sad du alligevel også og tænkte lidt, at du var lidt ked af, at du ikke var sammen med gutterne i går? Det blev i hvert fald nervepirrende, og jeg vil gerne have været med til det, og det er jo sjovt for dem at opleve. Men nu glæder jeg mig til at møde dem næste år, og det bliver også lidt så sjovt. Ja, det skulle jeg også have spurgt om, hvordan bliver det at skulle spille på udebane på Helsingør Stadion, hvor end det så bliver i Helsingør? Ja, forhåbentlig bliver det Helsingør Stadion. Det vil være sjovest, men jeg glæder mig til at spille mod dem. Det bliver rigtig sjovt. Og så skal vi selvfølgelig også lige høre dig, som tidligere Helsingør-profil. Hvordan går det nu i Randers? Jamen, det går godt. Det er dejligt at spille Superliga, og det tror jeg også, drengene glæder sig til. Og det kan du måske fortælle lidt om. Hvad er forskellen på at spille i første division og så spille i Superligaen? Jamen, det er helt klart alt det, der er udenfor. Jeg ved, at drengene her, de har niveau til at spille med. Og så er det alle faciliteterne og stadion og hvad der nu ellers bliver snakket om. Det er det, der er en tand større i Superligaen. Superliga! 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 Superliga!